Og nu til en solskinshistorie om dansk økonomi. Virksomheden IC Factory har på det seneste været i mediernes søgelys i forbindelse med deres udnyttelse af børnearbejde i Kina. Virksomheden har efterfølgende lanceret en kompleks samfundsmæssig politisk tiltag for at komme dette til livs. I den forbindelse sidder jeg her med direktøren for IC Factory, Ismail Hadoukin. Velkommen til, Ismail. Jo, tak. Kan du kort give os et resumé af sagen fra deres synspunkt? Jo, som vi kan se, så har vi jo opdaget, at en af vores underleverandører i Kina valgt at gøre brug af børnearbejde til fremstilling af nogle af vores komponenter. Og da det så er kommet frem til dagens lys, så har vi jo stillet vores underleverandør et ultimatum med en meget kort tidsfrist. Og dette ultimatum indebar, at hvis de ikke kunne halvere eller reducere børnearbejdet inden for en kort tidsfrist, så er vi som IT Factory nødt til at kunne stoppe samarbejdet med vores underleverandør øjeblikkeligt. Ja. Kan du så fortælle os, hvad der skete efter den her måned? Jamen, som vi kan konstatere, inden for den måned, hvor vi havde stillet vores underleverandør det ultimatum med det korte tidsfrist, så har vi ikke rigtig kunne se nogle positive resultater, der indebar, at vi havde fået set noget halvering af noget børnearbejde. Og det har så betydet, at vi har været nødsaget til at kunne gå ind og stoppe samarbejdet med vores underleverandør øjeblikkeligt. Hvad med stakeholders? Kommer I til at gøre noget for dem i denne sammenhæng? Jamen, med hensyn til stakeholders og vores image, så har vi valgt at iværksætte et løsningsforslag til de børn, som har været under børnearbejde. Og hvad er det for et løsningsforslag? Jamen, vores løsningsforslag er, at vi vil stå i spidsen for etablering af en skole, som vil tage udgangspunkt i vores underleverandørers beliggenhed. Formålet med det er, at vi vil tilbyde de børn, som har været under børnearbejde, at få taget en uddannelse, hvor vi som virksomhed så vil tilbyde de børn, der klarer sig bedst, om at få sig et arbejde i vores virksomhed. Men påvirker det ikke jeres shareholders? Jo, da de er i takt med en investering, så vil det jo påvirke vores virksomheds overskud, og derved vores shareholders, da det jo inkluderer vores aktionærer. Men desværre er vi jo nødt til at se, at det er en pris, vi er nødt til at betale, da vi som virksomhed føler, at vi er med til at skulle forbedre de forhold, som vi ufrivilligt har været medvirkende til. Okay. Mange tak, fordi du var med til det. Og nu over til vores reporter, som står klar med Willy Søvndal foran Christiansborg med hans kommentar på sagen. Jeg står her sammen med Willy Søvndal og klar med hans kommentar på sagen. Willy, du er bekendt med sagen om IC Factory. Stemmer. Hvad mener du om deres løsningsforslag i forbindelse med deres udnyttelse af børnearbejde? Jamen, jeg synes, det er et fantastisk eksempel på, at en virksomhed, der går ud for første og forbedrer sit eget omdømme, men samtidig også forbedrer dansk industris omdømme i forhold til omverdenen. Jeg synes, det er et pragtfuldt eksempel. Glimrende. Nu handler den her sag jo i stort træk om børnearbejde generelt. Hvordan stopper man mest effektivt det? Jamen altså, for det første er det vigtigt at sikre sig, at man går ind i et pågældende land, hvor et børnearbejde er aktuelt, og sikre sig, at man etablerer de her skolesystemer, som kan varetage de unge mennesker, og generelt bare hæve levestandarden, vil jeg mene, er den rigtige vej ud af det her. Ja. Nu har vi også det her med, at sagen jo også i stor stil omhandler bæredygtighed. Hvordan mener du, at danske virksomheder klarer sig både nationalt og internationalt på den her front, eventuelt sammenlignet med et land som USA? Jamen altså, jeg mener jo, at jeg synes, at gennem de seneste årtier har Danmark jo været forbillede for andre europæiske og ikke-europæiske lande. Blandt andet inden for vindindustrien kan man jo sige, at Danmark har været spillet en central rolle og har været et ganske godt eksempel på, hvordan at man behandler emnet bæredygtighed. Jeg synes, det er ganske glimrende. Jeg siger mange tak for deres tid. Endnu en gang tak til Willy Søvndal. Det var alt, hvad vi havde for i aften, mine damer og herrer. Vi vender tilbage igen i morgen med nye nyheder om teenagers drukvaner. Skål!